There we go. 2 sekunder. Det havde jeg lige glemt. Sådan. Flight Simulator. Mine damer og herrer. Det bliver godt. Bortset fra, at jeg ikke kan finde ud af det, men det er en ting. Hej, Josh David. Velkommen til, mate. Jeg ved ikke, om man har musik på med alle de der nye regler. Det tror jeg faktisk godt, man må. Hvis det er non-copyright. There we go, eller hvad? Det er også min første stream med 3 skærme. Oh, lige 2 sekunder. Jeg sætter lige min fugl ud, så man ikke kan høre den alt for meget. 2 sek. Anna. Great. Hvad det hedder, skal man ikke bare skrive no copyright? Åh, det er fint. Kan man høre den nu? Kan man høre den nu? Ikke rigtigt. Nej. Kan man høre den nu? Ikke rigtigt. Nej. Nå, hvor skal vi flyve hen? Jeg skal lige sige, at jeg har prøvet det her. Jeg har lige prøvet at flyve nogle gange, men det er ikke. Det er ikke nogen lange ture, om sige sådan. Skal vi flyve fra Danmark? Hvor lang tid vil det tage? Syv minutter. Skifter vi altså lige vores fly.
fanden skal vi så flyve i? Mega godt, hvis vi kunne lære nogle nye fly at kende. Den her. Lad os tage den. Og jeg er også ved at blive lidt syg. Jeg ved ikke, om det er corona. Det er meget vel. Jeg skal muligvis også testes for det. Men sådan det. Jeg har ikke måttet komme i skole. Det har været pisseirriterende. Nu flyver vi sgu lige over Randers. Hvor står der North Carolina? Active pause. Ej, sådan noget musik der, nu stopper det. Jeg lider sgu ikke her. Det var sgu da fantastisk, så lang tid det kunne tage at låne ind. Jeg har assist på rigtig mange af tingene, så jeg ikke selv skal taxi og alt sådan noget. Hvor sidder den? Parking brake, der. Landing lights. Okay. Cabin heat control. Hvor så autopiloten? Så vi skal lige have et map herop, så vi lige kan se hvordan og hvorledes, ikke? Men jeg vil rigtig gerne. Hvis vi kunne flyve. Hvis vi kunne flyve ind over Randers. Fordi hvis Aarhus det er. Her så er Randers cirka midt imellem, ikke? Vi flyver fra Aalborg herop, så Randers, det må være her omkring, ikke? Er det ikke sådan? Altså, for at kunne spille det her spil, så skal man altså kun noget geografi, det er jeg ked af at sige. Men der er jo heller ingen lyd på spillet. Det er da det sjoveste, når man gasser op, er det ikke det?
Hvad er det? Hvad er alt det her? What? No. Jamen, tænker det ikke bare at give den noget Jonna? Det var ikke den. No! Ej! Fuck, hvor fedt. Nose down. Okay. Når jeg letter, så plejer jeg som regel at lette med tastatur, fordi jeg synes, det er mega lort på controller. Det var hurtigt. Klager ikke. Ah! Det er det, der er lidt lort ved controller. Det er, at følsomheden den er sådan lidt... Nej. Det kan godt være, at jeg bliver nødt til at flyve den her med tastaturmus. Det skulle godt være. Åh, fuck, det gør ikke noget. Ej, det kan jeg fandme ikke finde ud af. Fuck, det er lort på tastatur. Ej, det kan jeg selvfølgelig ikke. Så bliver vi nødt til at gøre sådan her. Det bliver eddermame bare træls. Så må eddermame være varsom. Prøv, hvordan ser det ud udefra, når jeg gør sådan noget. Hvor er det godt. Fuck, man. Hvad er det? Åh, det skulle da bare være. Nå. Hvad er det så? Det er Aalborg by, vi har her, ikke? Er ikke sådan? Det er Aalborg by. Det view, vi har herovre. Ja. Jo, den er god nok. Har vi en i landingsstedet? Orb. Har vi ikke det? Har vi det? Ja, det har vi. Super. Ja, for der er broen dernede. Ja. Så ved vi da, hvilken vej vi skal. For at komme til Randers. My hometown. Hvad sker der egentlig, hvis vi flyver hernede? What happens then? Ej, det er fandme rigtig bygninger. Jeg kan kende det her. Eller hvad? Ej, jeg synes godt nok, Aalborg, det ser lidt halvslort ud her. Det synes jeg. Hvis jeg skal være ærlig. Men det skal da ikke være en dårlig ting. For det kan da godt være, det er sådan. Det husker jeg bare ikke. Nå, nu kommer vi også lige lovlig langt ned. Lige lidt op igen. Så lad os se, når vi kommer ind over Randers. Vi kan se det.
det er meget nemmere at styre et passagerfly, altså en Airbus, med det her. Det vil jeg næsten sige, det er 1000 mange gange nemmere. Hvad er det, der er hernede? Er det? Nej, det er det sgu nok ikke. Det var det nok ikke. Det var ikke lige meget. Okay. Jeg tror faktisk bare lige, man skal lære følsomheden. Fordi når man lige sætter sig lige lidt ind i det, så tror jeg faktisk, man har den. Ellers så kan man selvfølgelig også sætte den lidt ned, hvis det er. Prøv, jeg ved slet ikke, hvad det her nede det er. Nogen, der ved det? Åh, jeg ved sgu da, hvad vi skal. Vi skal flyve til Skagen. Og se. Om det ligner sig selv med de gule huse og... og alt sådan noget. Vil jeg næsten gå ud fra, at det gør. Ellers så vil jeg næsten tro, at det er min grafikindstilling, at der er noget lort. Hvor er flyet på mappet? Det kan jeg sgu ikke se længere. Hvad hvis jeg styrer flyet sådan her? Er det nemmere? Ja, det er lige før, det næsten er nemmere, ja. Det fede ved tastatur og mus, det er, at du hele tiden kan holde den over, fordi det er sådan, I tapper. Hver eneste gang, du trykker... Hvad fanden er det? Shift og numpad 8, så takker den sådan en gang op. Og så det samme ned. For lige nu, der flyver jeg jo bare lige ud, og så ramte jeg så lige mit Xbox-stik der. Det var flot. Ej, jeg flyver så selvfølgelig også lidt opad. Jeg synes virkelig, det er et fedt spil, det her. Virkelig, virkelig, virkelig et fedt lavet spil. Jeg tror godt, den kunne komme på en top 3 over mine yndlingsspil. Jeg havde med spillet mange spil, så det er sgu noget at prale af, kan man sige. Nå, hvad flyver vi ind over her? Det skulle vel aldrig være... Hirtals? Nej, det er nok ikke. Nej, det er det sgu nok ikke. Nå. Jamen, nu tror jeg heller ikke, der varer længe, inden vi kommer til Randers, hvis jeg skal være helt ærlig. Sætte på her, så det hele kører stabilt. Choke liver. Propeller RPM control. Hvad er ECM? Enter. Hvad er det? Magneto. Nå, jeg skal lige holde øje med sværdighederne her. Det er trods alt det, vi er flået for nu. Okay. Jeg synes ikke, jeg kan kende noget af det her, så... Om det er et godt tegn, det ved jeg sgu ikke. Vi kan kigge, hvor er vi henne på GPS'en. Vi flyver her. Og Randers ligger nok cirka her.
Vi skal sgu da egentlig lige tilbage på sporet. Jeg kan se, vi er lige lidt fra den. Hvis vi skal komme ind ordentligt på landingsbanen. Hvilket vi jo så fint gerne vil. Det skal siges, jeg har aldrig nogensinde prøvet at lande et fly i det her spil før. Uden at det gik galt selvfølgelig. Jeg har prøvet at lande et fly. Men det gik eddermuk mig galt. Hvad står der? Continue climb to this cruise attitude. Oh fuck. Ej, nej, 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 Magnus. Prøv nu lige at kontrol over det, du laver, tak. Oh, yep. Er ikke sådan her? Lige en lille tand ned. Oh, fuck, det var ikke ned. Det var ikke ned. Det var ikke ned. Det var ikke ned. There we go. Det her, det tror jeg, det er Randers. Er det ikke det? Jo. Jo, altså. Det tror jeg, han er. Eller hvad? Hadsund ligger derovre. Så skal vi i hvert fald mere den her vej. Det er der en ting, der er hujere. Åh, oh, nej! Okay, det er Hadsund. Så vi er med også tæt på Randers. Jeg kan ikke kende det. Nu er jeg lige at kende det. Jeg spiller bare... Nose up. Åh! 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 Hvad fanden foregår der? Der. Randers! Er det ikke det? Eller tager jeg fejl? Det gør jeg ikke, for det er Randers, det er. Nice.
Lige lidt ned. Det er fucking Randers, det er min hjemby det her, mand. Ja. Det. Eller hvad? Er det Randers? Det må det næsten være. Må det ikke være? Eller hvad? Det er det måske. Jo, det er Randers. 100%. Er det ikke det? Det er jeg altså rimelig sikker på, det her er. Jeg tror også, det er overrendes, den er. Det skal jeg selvfølgelig ikke gøre mig klog på. Men det går eddermame og stærkt ud fra. Eller hvad? Er det... det er da ikke... Okay, jeg er virkelig meget i tvivl. Ja. Så har man heller ikke... Hvad står der? To set the healing indicator, press D. Jeg har virkelig meget lyst til at flyve fra Aalborg så til Skagen. Det ved jeg sgu ikke lige, hvorfor jeg har det, men jeg har det virkelig. Det kan egentlig også være Randers, det der ligger herovre. Det passer sgu meget. Nej, men det kan jo ikke rigtig passe, hvis Hadsund ligger derovre. Jeg tror altså, det var Randers. Jeg synes bare ikke, det ligner Randers, men det... Sådan der. Jeg lige skulle sætte den flap sammen. Jeg når fandme ikke engang at komme til Aarhus, inden vi låner tør for benzin. Det var ikke så smart, Magnus. Vi skulle tage den lange omvej der. Hvad er det der dernede? Det er fucking Magnus. Det ved jeg ikke. Så vi fandme på. Stadig ikke lige noget andet. Det jeg kigger efter. Hej Malle. Det jeg kigger efter, det er sådan noget som Randers regnskov og sådan noget. For det tror jeg det vil være med, hvis det er. Eller helt stedet går over eller noget. Nå, skal vi... Nej! Det skete ikke. Rødder! Ja, jeg bliver aldrig pilot. Fuck. Nå. Jeg er døde. Der var ikke nogen, der så. Altså, det er også svært for mig, når jeg er med at sige noget, ikke? Vi tager en ny. Og så tager vi kraftedet med en stor fly den her gang. Jeg gider ikke at flyve sådan lidt pisfly. Det er lort. Det er lort med lort på.
Hvilket bare gør det endnu mere lort. Jeg gad faktisk godt flyve over Egypten. Men nu tager vi. Fra Kastrup. Departure. Hvor skal vi flyve hen så? Kom med noget. Held. Hov. Ikke noget, der er alt for langt væk, som... Hvad skal man sige? USA? Eller... Kommer du til at spille andet i dag? Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Jeg kommer både til at spille... Eller jeg kommer til at spille Counter-Strike. Her senere. Sammen med mit team. Tror jeg. Hvor skal vi flyve hen? Det her fly, det kender jeg ikke så godt. Jeg har fløjet med det her et par gange, så det kender jeg nogenlunde. USA, det tager 10 timer at flyve til. Så kan I nok selv regne ud, hvor man skal flyve hen, når det ikke skal være så langt væk. Det vil sige, fra Danmark til Kina, der er der nok. Der er også en masse mellemlandinger selvfølgelig. Men der skal man nok regne med, at der går en 15 timers tid i virkeligheden. Så vi letter i Kastrup. Og flyver til... Jamen, hvor fanden skal vi flyve hen? Altså... Jeg gad helt vildt godt at flyve til Berlin. Det skulle vist være monsterflot. Hvor ligger Berlin? Det er pinligt, jeg ikke kan huske det. Frankfurt, så ligger det noget øst på Leipzig. Super. Der. Godt, så hvad skal vi tage? Hvad tager vi den her? Godt, hvor lang tid går det? Der går 24 minutter. Det overlever vi, gør vi ikke der? Men så er der altså også et krav om, jeg skal lande flyet, så er det fandme ikke det værd. Jeg vil hellere... Jeg skulle lige sige, jeg vil hellere af på en runway. Hvor jeg bare kan komme direkte fra. Vi tager den der. Runway nummer... Hvad er det? Er det 22? Ja, det er den, vi tager. Set as departure. Så departure vi simpelthen derfra i stedet for herovre. Det er lidt nederen at skal lave sådan en kæmpe vending. Her der er det bare det der lille knæk. I ved ikke. Kan man egentlig få livery? Livery! Oh! Er det det eneste livery? Weight and balance. Center. Holy Moses, der er meget. What the flip. Complete failure. Enable failure. Oil system. Tail number. Flight number. Heavy to call sign. Men vi kan simpelthen ikke få nogen liveries. Okay.
Hvad? Se, er der nogen fly, du flyver med? Nej, det er der ikke. Godt. Lad os flyve. Det tager lige en hånd, din død. The fastest selling commercial aircraft ever. Hvorfor skal det være sådan noget lortemusik? Det er jo fucking piss. Nå lige gør. Det tager så lang tid til at... Det tager lang tid for at gøre det. Det er det eddermame, jeg vil ikke tage flyve i. Nå. Så må jeg jo se, om jeg kan gasse op med en controller. Jeg skal lige have sat den her over. Jamen, jeg tror faktisk, alt det står på det, det skal være. Jeg skal lige have den der på. Eller hvad? Det vil vi gerne. Skal vi lige have lukket den der. Skal vi lige se. Ej, hvor er den sidder? Nå. Continue for south departure. I will contact you next when you leave my airspace.
Hvad fanden regner du med? Jeg bliver sgu da nødt til at dreje heroppe, hva'? Hvad fanden? Jeg kan sgu da ikke bare... Nå jo, ja. Han sagde lige, at jeg ikke fulgte min rute. Det er sgu da nok klart. Ej, det var eddermame dumt. Nå, hvordan ser attituden ud? Fem. Uber! Det var en god. Er jeg der? Ja, det er sgu fint. I vil nok høre mange gange, at den siger overspeed, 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 overspeed. Nu følger jeg sgu ikke lige radaren. Det er måske også lidt halvdum, men det er fordi, jeg bliver lige nødt til at komme lidt op i luften. Jeg kan også se, at vi er ved at være rimelig orb nu. Jeg tænker en... Hvad? Har jeg glemt at sætte attituden? Nu går det dem opad. Nå, vi sætter sgu lige indvendigt igen. Og... lige gas og lige lidt ned her. Der er en del turbulens, kan jeg mærke. Det er lidt halvsindssygt. Jeg synes virkelig, det her er et fedt spil. Det er virkelig nice. Jeg kan godt lide det. Ja, det kunne være, at vi lige scorer på vores radar. Radar route. Vi er 17.000 fod op i luften lige nu. Jeg skal have flaps på den der. Vi er stadig på vej ad. Der hvor det altid plejer at gå galt for mig, det er når jeg skal lande. Men det er fordi jeg ikke rigtig har det rigtige udstyr til at lande. En controller. På en controller, der er det helt vildt svært at lande et fly, fordi sensitiviteten er bare fuldstændig skudt i vejret. Ja, slap af, tak. Hallo. Hold nu kæft. Hvad fanden? Jeg skal nok blive pilot med den attitude. På vej ned, det skulle ikke gøre. Vi ret lidt op igen. Det er fint at have, at I kan se her på radaren. Jeg er lige ved siden af stregen.
Det er okay, for det kan jeg altid rette op hen ad vejen. Det vigtigste nu, det er bare, at jeg kommer op i en ordentlig højde. Jeg har egentlig ikke forstået, hvad trekant gør. Der sker et eller andet med pedalerne. Jeg har ikke en skid forståelse for, hvad fanden det gør. Og så retter vi lidt op. Over på radaren. Så. Hold kæft, det kører nu, hva? Ah. Oh fuck, jeg har sat to ruter på fejl. Så der er egentlig ikke andet, man skal, end det her. Men jeg synes, det er så mega hyggeligt. Og så det der med, at de har lavet grafikken god. Det gør eddermame også noget ved spillet. Hold kæft, hvor er det fedt. Jeg kan se, at vi snart skal til at gasse lige lidt ned. Hvis vi skal blive op i den højde her. Men jeg tænker, når vi er på en grænse 32.000 fod. Når der står 32 her. Så retter vi lige lidt op. Skifter flaps. Så der sker egentlig ikke rigtig meget mere end det her, men det, jeg synes, det er pisse hyggeligt. Altså det... Jeg købte spillet i går. Jeg har allerede spillet det i 20 timer. Jeg spillede det hele natten. Nej, det passer ikke. Forgårs, okay. Så gasser vi lidt ned. Fordi så kan vi nemlig også lige få rettet op her. Man kan også sætte autopilot på, men jeg har ikke lige haft held med det, for hver eneste gang jeg har haft sat den på, så har den bare drejet den anden vej. Og det er lidt uheldigt, kan man sige, ikke? Sådan her. Så flyver vi egentlig bare sådan. Og vi er ved at komme ind over noget land, kan jeg se. Jeg ved ikke lige, hvad for noget land det er. Fordi vi fløj fra Danmark til Tyskland, og der er jo ligesom en grænse, ikke? Men ja, det ved jeg sgu ikke. Det finder vi nok ud af. Den bliver ved med at stige. Jeg tror faktisk lige, vi skifter flaps til position 2. Det gør nemlig også lige... Ja, lige præcis. Nu siger han det. Nej, altså... Jeg kan ikke gøre så meget ved det lige nu. Selvfølgelig, jeg kan skrue ned for motoren. Så småt vil jeg gå lige lidt ned. Vi skal også lige ind på radaren igen. Oj! Ja, det skulle jeg gå galt. Så kan vi se land hernede. Jeg synes, det er så pissefedt et spil.
Jeg kan slet ikke beskrive det. Nå, vi sætter lige noget brightness. Ej, det skruede jeg fandme ned på den. Lige noget brightness på. Og nej, så det er lidt mere tydeligt. Hvorfor kan jeg egentlig ikke pille ved den, det har jeg ikke forstået. Oj! Oj! Flyver vi ind i et andet fly lige om 2 sekunder? Hvad er den der blå linje? Det har fanden gammet bare ikke at være et andet fly. Så er jeg fucked. Og så er det min skyld, fordi jeg flyver ved siden af radaren. Prøv lige at se, hvor flot det er. Jeg forstår ikke. Jeg er stadig ikke forstået. Men en ting, jeg kan forstå, det er, at vi har glemt at slå noget til. Kan du ligge der uden at forstyrre noget? Godt. Vi har faktisk fart af lige nu. Det må vi faktisk ikke helt endnu. Det er lidt dumt. Så skal vi have lidt, fart på her. Så skal vi have flop 1. Hvis vi lige skal lidt op igen. Nej, så jeg er simpelthen ved at lære, hvad alle de her sådan knapper gør. Og jamen, hvis man skal se på det, uden at ligesom have et indblik i, hvad fanden de gør, så tror man jo, der er mange knapper her. Men I kan sådan set bare cut den på midten. Det vil sige her, cirka, det er lige det her, der er lige noget med, at det er til begge piloter, men det her, det er jo et system for sig, det her, det er et system for sig, det er anden pilot, det er første pilot, og så er der det her op, det, jeg tror sgu ikke, det er så indviklet igen, så det skal jeg nok få lært, 100, også fordi jeg altid har været kæmpe fan af fly, og simulationsspil. Så det er jo bare... Det er jo bare toppen. For helvede. Nu får den altså lige noget... Bajing her. Vi tager altså lige nogle fødder ned. Det må vi ikke ind. La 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 la. Master caution. Det ved jeg faktisk ikke, hvad jeg gør. Jeg vil lige prøve at finde noget af på et tidspunkt. What? What? Fuck my eyes. Nå. Fuck. Nu begynder vi det med at komme lidt for langt ud af radaren her. Det går ikke. Moin. What up, Benjamin? Eller Benja, moin hedder du så. Tag lige ned og farten af. Og så ikke så langt op, Magnus. Jeg har en eller anden tendens til bare at gå lodret op, når det skal op. Jeg ved ikke lige, hvad fanden det er. Om det er min tålmodighed, og ikke lige stemmer overens. Er det alle flyruter, det der? Eller hvad? Det er jeg sgu ikke helt forstået. Online map. Det er sgu det, jeg har slået til for helvede. Nå, nice. Jamen, jeg kan så se, at... Jamen, der kom lige lidt for meget hældning på der. Jamen, min, det er jo den røde der, ikke?
Skal jeg ikke forstå det sådan? Det må næsten kun være min. Det kan kun næsten være min, ikke? Jeg laver lige et skarpt sving her. Heldigvis tror jeg der ikke, der er passagerer med, er det? Ej, det er jeg selvfølgelig ikke kigge ud. Logisk. Kan jeg ikke lige åbne vinduet? Jeg synes, der er pænt eller varmt her. Hvilket heller ikke giver nogen mening. Nå. Ja, hvilken vinkel skal vi ind fra for at kunne lande? Tror ikke bare, hvis vi følger radaren, at det så må være det? Okay, der er eddermame noget held på nu. Lige ret let op, Magnus. Så tror godt, passagererne de kan blive lidt i skaden. 28.000 fod over jorden. Overspeed! Hvad snakker du om? Overspeed. Luk numsen. Ah! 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 Fuck! Jeg kan godt mærke, det er overspeed. Lige gas lige lidt ned. Jamen, hold kæft, hvor det går. Er der nogen af jer i chatten, der ved, hvordan man sætter autopilot på? Så må I meget, meget, meget gerne skrive det til mig. Så jeg lige kan få det at vide. Ja. Kom nu. Kom nu. Vi kommer stadig skrive den. Hvem retter? Hvad fanden? Hold kæft, man, jeg kan jo ikke finde ud af at line mig ind på den rate der. Nå, no, never mind. Det må være fint, den er. Og så lige om lidt, når vi skal ned, så er jeg altså ked af det, men altså, så siger han overspeed. Det kan man næsten ikke undgå. Men jeg vil lige vide. Pitch. Hvordan sætter man den til nose up? Det har jeg ikke forstået. Altså sådan næsen, den tipper op, når det er, man lander. Det har jeg sgu ikke, fundet ud af endnu. Take off. Trim. Det må vi prøve at søge på bagefter. Der er jo næsten ikke andet for. Eller hvad? Set engine mode selected to crank. Det aner jeg ikke, hvad det betyder. Hvad er det her? Nå. Arh, for helvede, følger du den radar, Magnus? Idiot. Man må godt kalde sig selv en idiot nogle gange. Det er okay. Når man rent faktisk har været en idiot, så er det fint. Vi skal have landing lights. De er simpelthen på. APU. Turn off beacon light. Turn off beacon. Hvad står der her? Hvad er det? Turn off nav lights. Jeg vil meget gerne lige vide. Turn. Hvad står der? Turn on wings anti-ice. Det var måske en god idé. Eller hvad? Så pisset ikke bare fryser. Jeg går ud fra anti-ice. Det er sådan, der er bare en lille bitte smule varme på vingerne. Så de ikke fryser til. Jeg synes, det er hyggeligt med sådan en masse knapper, man kan trykke på. Det er nok ikke sundt for mig, men passenger. Oxygen. Det er, hvis vi styrer regningen. Turn off. E-lag. Hvad er det? Turn off. Pump. Gen. Turn on hvad? Hvad fanden er det? Turn on engine 1 generator.
Okay. Ah, fedt. Okay. Hvad står der? Turn on left engine only eyes. Men hvor er det der taxing? I ved, når man lander, så skal man jo give signal til, at man skal taxing, ikke? Hvor er det, man gør det? Det er virkelig ikke klar over. Hvad står der her? Camera. Fuel. Navlog. Travel to. VFM. Weather. August den 22. Lighting. Temperature. Okay. Det er live vejr. Simpelthen. Jamen det ved jeg ikke. Jeg synes næsten vi skulle tage den til live weather. Det var måske dumt. Nu kan vi sgu da ikke se en skid. Nå, så må vi gå efter radaren. Det gør det lidt sjovere, ikke? Det er det vejr, der er i Tyskland lige nu. Ej, ved du hvad? Det kan jeg ikke klare. Clear skies. Det bliver vi sgu lige nødt til. For det der, det kan jeg ikke holde til. Godt. Vi stiger gas ned. Og så skal vi tage det ned af. Ned fra vores 30 fod. Vi sætter os lige lidt op her. Når jeg lander, jeg kommer 100% også til at ramme direkte ned på. Det bliver nok ingen blød landing. Det skal I bare lige være klar på her. Okay. Super. Så vi skal have nose up, ikke? Men hvordan fanden får vi det? AI control. Basic controls. Checklist. ATC. Berlin. Landmark. 20. Jeg har ikke fået signal til noget som helst. Endnu. Selvfølgelig. Det kommer. Jamen, jeg har lidt brug for at få afklaret noget. For jeg skal sgu snart lande, Marke. Og der har jeg sgu lige brug for, at du lige sørger for, at der ikke er nogen andre på landingsbanen. Tak. Godt. Vi skal tage ned. Der. Ej! Overspeed. Overspeed. Vi skal lige ned i tempo her. Og så skal vi, når vi kommer ned i tempo. Nu drejer vi lige her en gang. Vi skal nok komme ned, bare roligt. Og om det bliver sikkert, det lover jeg fandme ikke, men vi skal nok komme ned. På en eller anden måde, ikke? Oj! Nu dykker vi fandme. Er det ikke lige lovligt at meget at dykke? Nej, det er det måske, ikke? Det er sgu vel fint. Jeg prøver sgu egentlig bare lige at holde lidt styr på flyet her.
Jamen, vi er alt for højt op. Det når vi ikke. Gør vi det? Kan vi nå at komme ned? Eller hvad? Det kan vi måske godt. Godt. Så vi begynder lige så stille at tage fart af nu, ikke? Jeg ved ikke, om jeg skulle have taget de landing flaps ud. Det ved jeg ikke. Godt, jamen hvad står der? Jeg vil faktisk gerne lige have en clear to landing. Men det får jeg ikke. Jeg vil også mega meget gerne vide, hvilken landingsbane jeg ligesom lige skal lande på. Så jeg ikke er helt lost, når jeg kommer til... Men det ser ud til, at vi skal lige frem, og så lave et lille drej, og så ind på banen, ikke? Ja, okay. Hold kæft, jeg synes, det er fedt, det spil her. Jeg kunne seriøst sidde og fucking game det i 700 år. Og det, jeg gør det nok ikke rigtigt, som en pilot vil gøre, men... Jeg kommer ned. På en eller anden måde gør jeg. Der er den bare stille og rolig. Nu kan vi flyve på omgangen, hvis det er sådan. Flaps. Jeg ved faktisk ikke, er der andet, vi sådan lige skal have styr på. Vi skal eddermame være klar til at tage speedbreaking. Det er fandme en ting, der er sikkert. Going to 22.45 generic. Okay. Ah! Nu begynder vi at tippe. Det er sgu ikke godt. Men vi kommer da lige så stille og roligt nedad. Generic VKQ contact Warsaw Center on... Der er overhovedet ikke clear to land endnu. Så kan det sgu da godt være, at vi bliver nødt til at tage nogle ture. Men jeg bliver nødt til lige at gasse lidt op. Ellers op. Så tror jeg sgu ikke, vi kommer ned herfra. Det er altså ked at sige. Men det gynger helt vildt. Det er virkelig svært at styre. Det er ikke os. Vi er ikke Airbus 863. Jeg mener, vi er Airbus A320. Jeg ved ikke, om det er turbulens, det her. Eller lige, hvad fanden det er. Men vi har lidt svært ved at styre det. Jeg ved sgu ikke helt, om vi når at komme ned. Her, hvis jeg skal helt ejer. Så skal det til at ske noget. Det er bare det der med at tage en runde. Det er bare fucking irriterende. For jeg hader at dreje fly. Det er jeg ikke specialeret i endnu, kan man sige. Mit stik, det vibrerer lige nu. Men jeg ved ikke, er det fordi vi bare skal tude ned eller hvad? Ja, det var det. Okay. Vi skal ikke engang op. Vi skal fucking ned. Sådan her. Så langt ned.
Altså, vi dykker lige nu. Stort set. Vil I ikke kalde det her dyk? Nej, det vil jeg nok ikke. Nej, det vil jeg sgu nok ikke. Men det ser bare virkelig voldsomt ud. Synes jeg. Men vi kommer da godt nok ned af. Jeg skal lige huske at følge radaren her. Vi har stadig ikke fået noget signal om noget som helst. Det er sgu nok også fordi jeg sidder lidt højere op, så jeg rent faktisk kan se landingsbanen, ikke? For hvis jeg gør sådan her, så passer det nok meget godt, ikke? 15.000 føj over jorden. Det vil man sige, det er da meget godt. Så vi er da kommet det ned. Men vi skal også bare lige passe på, at vi ikke kommer alt for langt ned. Fordi så skal vi tage gas op, og det bliver også træls. Holder vi lige? Ja. Det er nok nogenlunde jo. Gør vi det? Jo. Vi skal lige lidt ned endnu. Hvad står der? Så det bliver være snart, gutter. Problemet er bare, at jeg ikke har fået at vide, hvilken runway jeg skal køre på endnu. Det kan godt gøre mig lidt småbange. Lad os nu lige lande den her. Kom nu. Godt. Har jeg fået at vide, hvilken runway nu? Det har jeg ikke. Nå, nu står her, jeg skal dreje, så det gør vi. Men når skulle da ikke komme ned, gør vi det? Det kan ikke komme. Det er lidt intenst, for jeg er virkelig højt oppe lige nu. Det er som I også kan se. 10.000 fod. Ja, du bliver næsten en vending. Oh, ja. AOA, fuel. Jeg har ingen fuel. Jeg har... Hvad står der? 38% fuel tilbage. Det er ikke en skid. Ja, jeg sidder lige og streamer for. Nå, ja. Okay. Au, internet. Gutter, jeg skal noget nu. Lidt spontant, det beklager jeg, men jeg bliver nødt til at lukke ned. Så vi ses, gutter. Jeg streamer senere. Om det bliver på YouTube eller Twitch, det ved jeg ikke. Men jeg streamer senere.